Hej jo alle sammen, og velkommen til Dreadow, The Keepers of the Dark. Oh yeah. lad os komme videre her. Så i sidste afsnit, der fandt vi hende der spøgelsen, der danser. Og herinde var det, men jeg forstår ikke. Det virker som om, at der stadigvæk mangler noget inde i den her dør her. Den der spøgelse, der dansede herinde. Og det lyser der, men det gør det ikke her, og den her har jeg klaret. Det er der, hvor den der nihilede rev der. Så jeg ved ikke om... jeg tror nok, jeg skal prøve at... jeg ved ikke, få fat på den her dukke derinde, men jeg ved ikke hvordan. Så jeg tænkte bare at prøve noget. Kigge på nogle andre døre sådan. Så... men jeg tror, jeg går herind, fordi... Jeg kiggede lidt på YouTube og lige så, hvordan man klarede den der spøgelse der med de der øje der. Okay, så er vi her igen. Så lad os prøve at finde den der mand der. Så er der noget med hver gang han spytter det der... hvad fanden hedder det? Han kaster op, kan man godt sige. Så er der noget med hans øje, det lukker sig op, og så kan jeg tage et billede af ham. Der er han. Hallo, bitch. Kom og take me, motherfucker. Jeg skal lige... jeg ved ikke, om det er godt at tage et kamera. Hvor fanden kamera? Nå, der. Eller... ja, yeah, det her kamera. Kom and take me, motherfucker. Oh shit. Der er den. Oh fuck. Okay. Han er fucking langsom. Oh shit. Okay, nu kaster han op. Sådan der. Det er det der øje, der er ude af hans mund, når han åbner munden. Så kan man tage et billede af det. Wow! Oh shit! Oh god, jeg blev stadig ramt. Der er den. Fik ham. Come and take me, motherfucker! Kom nu, mand. Fuck, hvor er han langsom. Måske hvis jeg lige står lidt stille, så kan jeg lige heal mig op. Hvis jeg kan det. Okay, push it. Sådan der. Okay. Fuck, jeg fik chok af det der, man. Det er den, der. Yes. Hey, du skal ikke løbe. Come back, motherfucker. Lad mig se, hvad står der deroppe? okay. Jeg ved ikke, om jeg skal følge efter ham. Jeg tager lige den her. Sådan der. Så. Ja, så kommer jeg lidt videre der. Lad os prøve at se, om... kan jeg høre noget? Åh ja, jeg kan høre noget. Der er en igen. You bitch! Lige pludselig gør han bare en eller anden noget totalt hurtigt. Fix. Åh, okay. Ja, nu gør det der. Åh, nej, ikke alligevel. Ej, fuck. Jeg skulle have taget kameraet her. Oh god, han kan løbe nu.
Han bliver sikkert stærkere og stærkere, jo mere jeg tager et billede af ham. Come on. Oh god. Fuck. Sådan der. What the hell? Eller, hvor mange gange skal han have et skud? God. Man kan jo ikke nå at løbe væk fra det der. What the fuck? Der er den igen. Okay, fuck. Han løber nu. Okay. Jeg kan godt lide, at han ikke kaster op. Come on, you bitch. Du kan ikke fange mig, motherfucker. Ja, yeah, sorry, det tager jeg godt nok. Holy shit. Tid. Åh, der er noget her. Eller har jeg ikke samlet det op allerede? Oh my goodness, holy fuck. Fuck, jeg fik chok. What the heck? Det er uhyggelig musik. Hvor er den gået hen? Vi skulle også tjekke de her huse. Nej, der er ikke noget. Okay, ja, jeg tror han er her. Se om, jeg tager den her kamera. Jeg ved ikke om jeg kan. Måske kan jeg dræbe ham eller noget. Oh my goodness, holy fuck. Kill him. Hvorfor gider han ikke at tage et billede? Fuck. Holy shit, man. Fucking. Sådan der. Shit, man. Okay, han løber nu. Han kommer sikkert løbende lige om lidt. Tror jeg. Ja, han kommer nu. Kast op langt. Okay, så hurtigt løber han sgu ikke. Come on, come on, come on. Nå, fuck.
shit. Ej, come on, man. Der var lige... Oh shit, han kommer nu. Jamen, det er meget fedt. Så fik jeg klaret den. Ja, hvad det her? En film? Ja, jeg forstår ikke rigtig, hvad de siger. Men det er hende læreren der, så hun må være i live. Okay, det forstod jeg ikke meget af, men ja. Og det der, den der baby, hun havde engang i etteren af slutningen, det forstod jeg heller ikke helt. Jeg håber, man får mere at vide i det her spil. Jeg forstår ikke helt selv historien. Jeg kan ikke rigtig forklare historien faktisk sådan, men det handler i hvert fald om, at spillet her, at du er blevet taget ind i en spejl, eller du ligesom, som der skete der i etteren, hvor hun blev taget ind i spejlet der, og så er man så kommet hertil. Så, og så går efterfølgeren her i The Darkness, vi snakker om The Keepers of the Dark. Okay, så er jeg klar den her dør her. Awesome. Jeg forstår stadig ikke den her med... Jeg tror nok, jeg skaler noget med den dukke der. Nå. Lad os se. Og den der, jeg har ikke helt forstået endnu, men jeg venter lidt med den. Vi skal nok klare den alle sammen. Og det der, hvor hende der damen var, men jeg forstår ikke. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan klare hende. Lad os prøve en ny bane her. Hvem er... Eller hvem er bare den her? Ja, lad os bare tage den her. Let's do it, man! Spooky! Oh, okay. Er der noget, jeg kan... Nej. Endnu et sted udenfor. Masser af fluer. Ew. Det her sted har jeg ikke været før. Det er ikke noget, de har kopieret fra etteren. Det virker i hvert fald sådan. Hvor? Ja, okay. Der er ikke noget her. Ingenting. Der er ikke noget, der gemmer sig her. Ister ikke, eller ikke noget? Nej, okay. Det er jo godt, hva'? Jeg ved aldrig. Okay, der er noget her. Meget tæt på. Meget tæt på. Der er blod der. Okay.
Oh shit. Hvad er det? Det er masser af rotter. Holy fuck. Der er låst, så ja. Oh shit. Holy fuck. Der er godt nok meget blod. Hvad er det her for noget overhovedet? Menneskelig? Jeg tror, det er sådan nogle masser af menneskelig, faktisk. Eller masser af dele. Kropsdele. Oh shit. Der er lidt af det hele. Der er også låst. Der er ikke noget her. Er der noget, der gemmer sig? Ikke noget, jeg kan samle op? Ja. Nå, jeg prøver at gå den her vej. Okay, der er ikke noget den her vej. Oh shit, Linda er ved at være træt. Hun må ikke være træt. Der er åben. Hallo, er der nogen? Er der nogen hjemme? Jeg synes, jeg kunne høre nogen. Eller var det bare mig? Nå. Og det er bare nogle tomme huse, hvor der ikke er en skid, eller... Det er lidt irriterende, synes jeg. Der er noget her. Ah, ja okay. Alle mulige plakater, der er her. Det er meget sjovt at se nogle gange. Er det en dør? Nej, nå okay. Hallo, er der nogen? Shit, man. Hvad er det? Hvad er det? Nå, jeg kan ikke se det ene andet. Nå, der. Det ligner en anden. Ting. Oh shit, der er noget her. Hallo? Det her sted minder mig lidt om noget, faktisk. What? Holy shit, der er nogen, der griner. Okay. Jeg ved ikke. Hvis I kan huske fra demoen, det ligner det her sted lidt. Jeg ved ikke. I hvert fald herinde i starten. Jeg tror bare, jeg går ud. Jeg tør ikke rigtig at være herinde mere. Oh, what? Holy shit. Det her, det minder mig meget om demoen. Fuck. Så lige et andet kamera. Jeg kan bedre lide, når der er lys her. Ejo. Hej med dig, lille pige. Come on, play a game of hide and seek with me. Pretty please. Oh my goodness. I'll be easy on you. Okay. Jeg vil lege med dig. Men kun den en gang. Oh shit. Skal vi ikke gynge sammen? Nå okay.
det gør jeg ikke. Jeg skal først lige kigge rundt omkring og se, om der er noget og sådan. Så okay, så jeg tror, jeg skal lede efter pigen. Der er hun. Kom her, you little bitch! Nå, okay. Og jeg har det virkelig... Jeg har en dårlig følelse af det her. Det har jeg. Det her, det ligner virkelig meget for demoen. Dengang, hvor de kom med en gratis demo engang, hvor man kunne få lov til at prøve. Jeg kan huske, da jeg prøvede spillet første gang, demoen der, jeg synes, det var fucking awesome. Som jeg også stadig godt kan lide. Jeg synes, det her spil er stadig fucking awesome. Undskyld, jeg bander. Okay, der er noget her. Hun gemmer sig vel ikke, eller ikke noget? Det tør jeg ikke. No! Jeg skal nok finde dig. It's getting boring over here. What the heck? Er der nogen, der skider på toilettet? Jeg tror, hun er der. Beach! What the heck? Nå. Der er ikke nogen. Holy fuck. Jeg kan godt huske det her hus. Hus hedder det. Ikke hus. Hus. Jeg kan godt huske det. Uh-oh. It seems you won't find me in time. Oh, shut the fuck up. Jeg skal nok finde dig. I'm not there anymore. Okay. Time's up. What? My turn. Okay. I'm counting down. Okay. 9, 8, okay. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Jeg giver mig. Oh shit. Oh fuck. Ej, hun fandt mig. Fuck. Er det så min tur? Men hvordan fuck kan jeg gemme mig? Jeg tror, jeg ved, hvor jeg kan gemme mig. Nå, okay. Jeg kunne bare forestille mig, at man skulle gemme sig ind i det her skab her. Men holy shit, mand. Okay. Så er det vel min tur. Der er nok ikke noget. Jeg blev bare lidt bange der på grund af musikken. Okay, jeg går lige ovenpå. Men hvis man kunne finde hende, hvad ville der så ske? Nørd igen. Er nu ind på porno igen? Jeg fik lige afgasme. Sorry. Holy shit. Det er de der sten der.
okay. Lige meget. Jeg skal videre. What a holy shit. What a hooked ben. Okay, så jeg skal nok lede efter flere eller noget. Okay, nu tror jeg nok, jeg forstår. Når der kommer sådan en... Når skærmen bliver lidt halvblå, så skal jeg nok gå rundt og kigge med kameraet. Okay, der er noget der. Oh shit. Oh god. Jeg har set den type før. En eller anden billede. Jeg håber ikke, man skal møde ham. Eller, selvfølgelig skal man møde ham. Hun ikke er der mere. Okay, jeg går ud af det her, så må jeg lige komme tilbage til det her. For nu kan jeg ikke finde pigen og sådan, og ja. Jeg ved, at jeg skal lege med hende, eller lege hide and seek med hende, inden tiden går ud. Og ja, når hun skal prøve at finde mig, så ved jeg ikke rigtig, om jeg skal gemme mig eller en eller anden. Eller. Ja, det må jeg lige prøve at finde ud af. Så lad os prøve, ja, det ved jeg sgu ikke. Det var der, der har vi været før, ja. Og det var der, jeg også lige har været, eller den event. Det var der, hvor hende der den sindssyge dame var. Jeg tror, jeg skal give hende de der nåle der på en eller anden tidspunkt, når jeg har dem alle sammen. Og hvor er den der mand der? Nå, der er han. Ham her manden, jeg snakker lidt mere om, og han giver faktisk sådan lidt tip og sådan lidt. Så er det meget fedt. Jeg ved ikke, hvad han laver. Skider han eller ikke noget? Nå. Ja, okay. Lad os prøve at tage den her dør nu. Hvis jeg ikke har taget den. Det har jeg. Men jeg ved ikke. Jeg tror godt, jeg går lige derind igen. Hvis jeg kan huske de der sten der. Der var forskellige sten, men jeg kunne... Ja, jeg ved ikke helt, hvad det var. Men jeg lader os lige prøve at gå derind igen. Og lige kigge. Okay, så er vi her. Oh shit, jeg skal lige passe på, fordi... Er det her stadig ikke blevet meget mørkt? Holy shit. Holy shit, rigtig meget mere. Jeg kan dog nok se noget, faktisk. Okay, her. Jeg skal også passe på, om der er den der mand, han... Jeg har ikke helt forstået, hvorfor han lige pludselig slår ind ihjel. Bare med et slag. Men lad os prøve at gå hen og kigge her. Der er noget, eller hvad? Jeg tror, der er sket noget. Shit, what the heck? Holy shit. Okay, hvorfor? Jeg kan ikke se en skid. Holy shit.
Der er helt mørkt. What? What the hell? Jeg kan ikke gøre en skid. Holy shit. One. Væk med jer. Væk, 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 væk. Eww. De er fucking ulækker. One. Så når de løber, skal jeg tage et billede af dem. Okay, okay. Jeg tror, jeg har den nu. Oh shit. Det er det fucking Dark Souls. Power Edition. Okay. Okay, hvis jeg bare lige kunne... Oh my goodness, holy shit, hvad fuck var det? Han kan da ikke bare gøre sådan noget, holy shit. Okay, så er han død. Oh. Han hopper bare hen til en, holy shit, man. Hver gang jeg tager et billede af ham, så hopper han hen til en. Han er okay nemt, faktisk. Man skal bare... Holy fuck, man. Jeg kommer til at... Når jeg ser de her mennesker, jeg kommer til at tænke på Bloodseer. Hvis I også kender det spil, det er også et andet gyserspil. Jeg tror nok, jeg siger det rigtigt. hvad fanden lever han? Nå, okay. Så er der kun den ene tilbage her. Fucking uhyggeligt. Fucking store, mand. Det ligner en rocker eller en anden. Heldigvis kan han ikke gøre så meget. Come on. Dø så. Okay, han død. Awesome. Okay, hvad nu? Yay, jeg klarede den. Oh yeah, motherfucker. Take that, bitch. Oh yeah. Okay, det var ikke så svært, men det var mere det der med, at det lige pludselig blev så mørkt, og jeg tænkte bare lige starten der, what the fuck. Men ja, så awesome. Hvad var det egentlig for en dør? Var det den der? Nej, det var ikke den. Har jeg så klaret den, eller hvad? Nej, jeg har ikke klaret den, men hvorfor? Jeg forstår ikke. Nå, lige meget. Jeg tror, jeg har klaret den. Og vent. Nej. Jo. Den her der... Okay, der har jeg ikke været endnu. Hvad det hedder? Jeg tror faktisk, jeg må hellere slutte her, faktisk. Så... Ja. Yeah. Men ja, jeg tror, jeg vil slutte af denne gang, så... hvad det hedder... Hvis I er lidt urolige over, at der er sådan... I gerne vil have... Jeg er bange for, at jeg ikke laver flere, hvad det hedder, Course Party Let's Plays. Jeg kommer nok med nogle Course Party Let's Plays på en eller anden tidspunkt i den her kanal. Men jeg ved bare ikke lige, hvornår.
lige nu her, jeg fik at vide faktisk i dag, at Exceed, dem der udgiver de engelske versioner af Corpse Party, de har lige kommet med en nyhed, at den originale PC-version til Corpse Party er kommet ud. Altså, ja, det tror jeg godt, man kan kalde det. Sådan, det er ikke fordi, jo, det spillet er meget det samme fra PSP-versionen, men lidt anderledes, sådan med, de ser ud som om de er chibi-figurer i stedet for, hvis du forstår, hvad jeg mener. Så ja, og det skulle være en af de originale Corpse Party-spil. Ja, og så er der også kommet, så kommer der også et nyt Corpse Party-spil, jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder, som kommer til Nintendo 3DS, så det er meget spændende. Jeg ved ikke, hvornår jeg kommer med Let's Play med det på en eller anden tidspunkt, og jeg ved heller ikke, hvordan jeg optager det fra, fra en PS Vita, en Nintendo 3DS. Det, ja, det må jeg lige se altså. Så, ja. Yeah. Men på en eller anden tidspunkt vil jeg gerne lave Let's Play med Corpse Party, men så, ja, yeah, bare rolig. Der skal nok komme noget på en eller anden tidspunkt. Jeg ved bare ikke lige, hvornår. ja. Yeah. Jeg tror ikke rigtigt, der er så meget at sige mere, faktisk, så hvis du godt kunne lide det her Let's Play Trade Out, så subscribe, like eller kommenter, så jeg ved det. Ja. Yeah. Så, ikke mere at sige. Vi ses. Hey.